hele tiden menneske på den anden side af internettet. Og dags igen. Det er ved at være et pænt stykke tid siden, sidst jeg lavede en video, og ikke mindst et commentary. Det er fandme længe siden sidst jeg lavede sådan et. Ja, I må undskylde det, men ja, nu har jeg så officielt sommerferie. Så fuck jer, folkeskoleelever og sådan noget. Ja, også privilegerede gymnasieelever har nu så læst ferie, sådan set er det vel. Men jeg har ikke jeg har ikke flere eksamener eller årsprøver eller noget, som teknisk set har jeg vel egentlig sommerferie, eller sådan kan man i hvert fald godt se på det. Så ja, jeg har noget fritid nu. Det er jo altid rart. Og ja, altså det bringer mig så også over til, altså grunden til, at jeg ikke har haft uploadet, det har så været, fordi her den sidste halvanden uge, jeg sidst ikke har uploadet, har så haft noget skoleting. Jeg har haft nogle årsprøver og sådan noget, og nogle tests og sådan noget, som jeg så lagde højere på min prioriteringsliste, end jeg havde YouTube. Det må jeg sgu undskylde, men ja. Så nu, hvor jeg har noget mere fritid, I guess, hvor jeg ikke har noget som helst skolearbejde, jeg skal gøre, så kommer der formentlig lidt flere videoer, og formentlig også livestreams. Uff. Jeg tror faktisk også, jeg har fået talt Mathias, eller jeg ved ikke, om det var mig, der fik talt ham ind til det. Men jeg tror også, Mathias han har tænkt sig at livestream lidt, så det er jo altid rart. Så får vi formentlig livestreamet lidt, og det vil I forhåbentlig se, I guess. Så hvis I vil være notificeret om hvornår vi livestreamer, så gå over på vores Twitch-kanal. Det er twitch.tv/møfferne, eller twitch.tv/moefferne. Sådan. Og følg os der. Så får du en pop-up, I guess, eller en mail, når vi går live. Så det er jo altid noget, men normalt så tror jeg så også, at jeg uploader en video til YouTube, når jeg livestreamer. Jeg ved ikke lige med Mathias, men ja, nok om det. Forhåbentlig får jeg livestreamet og lavet nogle videoer. Det er bare ikke helt sikkert, at jeg får gjort det igennem hele ferien, fordi at jeg har noget arbejde og sjovt nok også ferie, som jeg skal igennem, I guess. Og der er det ikke helt sikkert, at jeg har tid til at lave videoer. Men forhåbentlig bliver der da lidt videoer her i den her tid. Forhåbentlig mere end den her vej, den her ene video. Det må vi krydse fingre for, at det ikke bare er den her ene enkelte video. Det vil være lidt trist, hvis det kun var den her. Nå, men videre. Nu spørger du måske dig selv, hvad regner I med at livestreame / uploade til YouTube? Og det kan jeg godt fortælle dig. Altså lige nu, den her liste kan godt vokse, og det kan også være, at der bliver fjernet nogle spil, hvis de lige pludselig bliver uinteressante for os. Eller det kan være, der kommer nogle nye spil op, fordi de virker interessante. I don't know. Men lige nu regner jeg med i hvert fald at uploade nogle videoer. Det er ikke sikkert, at jeg har streamet det her, men det kunne ellers være et hyggeligt spil at streame. Heroes and Generals. Folk så ud til at være okay glade for den første episode, jeg uploadede, så der kommer højst sikkert noget mere. Så det er jo altid noget for jer, der synes, at det var en fed video. Så kommer der noget mere. Jeg regner også med at streame / spille, uploade nogle Battlefield videoer. Eller ikke stream Battlefield videoer. Du ved hvad jeg mener. Ja, få spillet noget Battlefield i hvert fald. Det kan jo så være Battlefield 3, Battlefield 4. Ikke Hardline. Nej, ikke Hardline. Jeg bryder mig ikke så meget om det spil. Eller Bad Company 2. Det er også rimelig sjovt. Det må jeg så lige skrive. Enten I behøver ikke at være i kommentaren på den her video, men på et eller andet sted, I guess. Gerne i kommentaren på den her video, hvilket Battlefield I vil se, hvis I vil se det. Og eventuelt også, hvilket spil I helst vil se af de her, og sådan noget af dem her, jeg siger nu. Og CSGO, helt klart CSGO, det er virkelig, jeg har virkelig spillet meget her på det seneste. Altså jeg tror faktisk, det er det mest spillede spil, jeg har på min Steam-profil lige nu. Så det er jo altid noget. Ja, jeg kommer også op i rank i dag, jeg har spillet en del competitive, jeg er guld 4 nu, bitches. Guld 4, tag den. Folk tror, jeg er en smurf. Jeg ved ikke lige, hvorfor folk tror, jeg er en smurf. Men det gør de. Lige meget. Så tror jeg forhåbentlig også noget GTA 5. Og forhåbentlig kan jeg få Frederik og Mathias til at spille det med mig. Forhåbentlig. Det må vi så se til den tid, I guess. Og så hvis folk vil have det, og hvis jeg er i humør til det, så måske også noget Hearthstone, eller Minecraft, eller Titanfall. Det er bare tre spil, som jeg har installeret på min computer, som jeg spiller af og til, men ikke så meget, og som måske kunne være spændende for jer at se nogle flere videoer af, I guess. Men det må I også lige skrive i en kommentar på den video, eller andet. Nå, men det var nu egentlig meget det, jeg ville snakke om.
håber, at du nød mig, der snakkede om alt muligt shizzle, I guess. Vi ses forhåbentlig snart igen. Se nice at være mennesker, og have en for så god dag. Hej hej.